Kan I gå op og rute? Ja! Der vil ikke prøve det igen. Vil du ikke prøve igen? Nej. Okay. Du prøver det igen? Ja. Det vil jeg heller ikke. Vi vil ikke prøve det. Jeg vil ikke prøve det igen. Okay, I skal bare sidde og lade på lade. Nej. Du kan sidde med pimmene også. Man kører I ned? Begge to på en gang? Ja. Men så lige lidt. Er det en sjov rutsjebane? Ja. Okay. Hvad leger I, når I er oppe i raketten? Hulk. Hulk? Ja. Ja. Og så? Og jeg hulk. Så leger jeg de tummen. Og så der er vi hummen. Så leger vi. Så der er vi Digimon. Pokémon. Og der er også. Kan I det? Det kan jeg også. Hvad så, Frederik? Er det sjovt? Er den farlig? Er den farlig rutsjebane? Ja. Nej. Snit. Nej, jeg filmer jer her, når I går hen og ruter. Og Fiona, det var den, vi lærte lige. Kustøj, jeg fandt et op i bøn. Jamen, der var hjemme hos mig i går. Kan du se dem? Thank you.
Yeah.